Leka præsenterer en historie om bæredygtighed. En historie, som startede længe før begrebet var opfundet. Det hele drejer sig om den lille, lette og stærke letklinkers livscyklus. Det er faktisk meget enkelt. Leka letklinker er et naturligt materiale lavet af friskopgravet ler. I vores specielle roterovne transformeres 1 kubikmeter ler til 5 kubikmeter Leka letklinker. Dette betyder, at vi kan producere store mængder materiale af små mængder ressource. Det færdige produkt pakkes i poser eller direkte på lastbiler for at blive leveret til kunderne. På grund af produktets lave vægt kan en lastbil rumme en volumen, der er 4 til 5 gange så stor som med konventionelle fyldmaterialer. Dette reducerer antallet af lastbiler på vejene og dermed CO2-udledningen. Leka letklinker leveres hurtigt og effektivt til byggepladsen. Til projekter med nem adgang kan letklinkerne helt enkelt tippes af. Leka-blokke er både lette og enkle at arbejde med, hvilket gør håndværkernes arbejde nemmere. På byggepladser med vanskelige adgangsforhold kan vi levere letklinkerne med vores smarte blæsebiler. Når Leka-produkterne er på plads, fortsætter de positive egenskaber med at udfolde sig. Gode lydegenskaber for både inder- og ydervægge, holder huset varmt om vinteren og køligt om sommeren. Det bedste af det hele er, at vores produkter er langtidsholdbare og kræver meget lidt vedligeholdelse. Selv i slutningen af Leka letklinkernes livscyklus har produktet værdi og kan genanvendes i nye konstruktioner eller produkter. Løst materiale kan f.eks. genanvendes i husbyggeri, som letfyld i broer og veje, eller måske som drænløsning i en fodboldbane. Letklinkerne kan også gives tilbage til moder natur for at fylde det hul, de oprindeligt kom fra. Smart, ikke? Vi kalder det Borrowed from Nature.